Der er jo ikke rigtig nogen grænser for, hvad du kan følge i en omelet, men min favorit, det er noget svampe og løg, krydderurter og noget hårdost. Start med at lave en tallerken til fyldet. Pak krydderurterne. Det behøver ikke være alt for fint. Skær svampene. Og det skal jo være sådan, de er til at tykke, men det skal også være sådan, de er relativt hurtige at stege. Jeg plejer at skære dem i sådan nogle bjælker. 4 mm tyk cirka. Først i skiver, og så i bjælker. En klassisk udskæring. Samme løg, det skal også i bjælker. Eller i pinde. Enderne af. Og skrællen af. Og så skal jeg på langs med løget. Æggene, dem kan man selvfølgelig blande i en skål. Jeg synes, det er nemmere med en sovsejævner. Så er der også mindre opvask. Salt i æggene. Og så skal det bare rystes jo. Så vi får blandet blommerne og hviden. Så skal vi stikke fyldet. Og vi skal have en god varm pande. Så bliver det ikke brunt. Og det hele det skal bare på samtidig, fordi det er færdigt nogenlunde samtidig. Så lad det ligge så længe som muligt på samme side, uden det brænder på, og så en gang imellem så vente. Så bliver det så brunt som muligt. Få mere smag. Og så det sidste, for at være sikker på, at det hele er jævnt stegt, og det hele er mørt. Så kom lidt olie eller lidt vand på, sådan lidt under en halv deciliter. Det damper grøntsagerne og sørger for, at de bliver bløde. De har jo allerede smagen fra bruningen. Og så er det færdigt, og vandet det er dampet væk. Så skal vi stikke selve æggekagen, eller æggene. Nu siger jeg æggekage, jeg mener selvfølgelig omelet. Det skal bare, ligesom når man laver pandekage, fordeles godt ud over hele panden. Og det så begynder at størkne, og før det er helt størkende på overfladen, så skal vi have fyldet på. Fordi fyldet, det skal ligesom ind i omeletten en lille smule, og omeletten den skal kunne sådan ligesom lime sammen af det rå æg, der stadigvæk er i omeletten. Det skal fordeles hen over det halve af omeletten. Og man har altså ikke alt for god tid til det. Så det er derfor, det er en god idé at have fyldt klar nu. Og vinklen den snyder lidt her, men den er altså fordelt ud over det halve af omeletten. Så skal det vendes, og den gik i stykker. Typisk. Det er en god idé med en bred omeletkniv. Omeletkniv. Jeg er ret overbevist om, at jeg er midt en paletkniv. Ellers brug to paletknive. Og så skal den steges godt. Så den får noget farve. Det er ikke godt, den skal 20 sekunder cirka, med den temperatur, min pande har, så den bliver brun, og æggene inde i midten, de størkner. Og så er der jo ikke andet tilbage at gøre end at spise, så god fornøjelse.